Nikolaj, nu er du begyndt at komme med på videoerne. Ja. Du gør det jo ganske godt. Tak skal du have. Men jeg synes jo også, der er nogle fraklip. Det er som om, vi bruger sådan lidt mere optagetid, hver gang du er med. Er det rigtigt? Det kan jeg nok ikke se mig helt fri for. Det kan du ikke se helt fri for. Nej. Men jeg synes også, at du har lavet... Altså, du står også for en god del fraklip. Okay. Jamen, skal vi ikke lave en, skal lave en challenge? Jamen, det kan vi godt. Den af vores følgere, der synes, vi har lavet det værste fraklip, hopper en tur i Skovsøen hernede i Rolskov. Jeg tror ikke, følgerne hopper i Skovsøen. Nej, men en også hopper i Skovsøen. En også hopper i. I januar måned. Så seerne, de får lov til at stemme på, hvem også der skal i januar måned. Hvem har lavet det værste fraklip? Stem løs. Det bliver koldt.